Velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. I den her måned der har der snedet sig nogle keramiske objekter ind i de fleste rum her på Kunstmuseet, i hvert fald i den permanente udstilling. Og det er keramikeren Michael Gertsen, som ikke bare har lavet dem, som faktisk også er flyttet til Bornholm her. Og han har lovet at fortælle os, hvad er det for noget med de her interventioner på Bornholms Kunstmuseum. Michael Gertsen er keramiker og repræsenteret i New York, Paris, København og mange andre steder. Så det er rigtig spændende, og vi har fået ham herover. Men vi går op og finder ham. Hej Michael. Hej. Tak fordi du ville komme. Det er en stor fornøjelse. Og du har taget opstilling her ved siden af dit selvportræt. Jamen, jeg har jo simpelthen stillet mit eget selvportræt i den her fine samling af byster, som museet jo ellers kan mønstre. Og man kan sige, at det, der skiller mit portræt fra de andre, det er, for det første er det jo ikke i bronze, det er i keramik, fordi jeg er jo keramiker. Og man kan sige, min måde at gå til det på, det er ved at bruge min egen profil til at skabe et omdrejningslæge, som så i sidste ende bliver et selvportræt. Ja, og så den keramik med glasur. Simpelthen, ja. Men det er din profil. Jeg kan godt se, din profil, men det er din profil. Altså, jeg kan jo være så flabet, så jeg simpelthen laver sådan en, så man nærmest skal lave sådan en sammenlignelighed. Og så er det altså min skarpe profil, så og så er snoet rundt. Ja. Som så hele vejen rundt. Ja. De har jo ikke altid stået sådan. Det er en ny måde, de har her på museet. At de, og der er jo koryfæer som Jørgen Haugen Sørensen. Og Sartmann, eller det vil sige, det er Tord Mus, der er lavet af Sartmann, og vi har en buste af Olof Høst herovre, og nu altså også Michael Gertsen. Altså, det bliver jo ikke meget bedre selskab at være i, når man er her, må man sige. Men Michael, du kalder det interventioner? Jamen, og intervention, det kan måske godt for nogen være noget, der er lavet negativt. Men her der er det altså ment som, at jeg går ind og prikker til, også til nogle af de ældre ting, og forhåbentlig kvæge min sammenstilling af mine egne ting, kan åbne de lidt ældre ting for et publikum, som måske er vant til samtidskunst, og som synes, at det gamle er lidt støvet og lidt tilbageskuende. Men du har lavet interventioner, har jeg set på nettet, med kæler? Jamen, jeg fik fornøjelsen at udstille på Næstved Museum engang. Og Næstved Museum, de huser faktisk hele kælersamlingen, som er 6, 7, 8.000 emner måske. Og der gjorde det, hvad skal vi sige, mere konkret at sammenstille mine egne keramiske arbejder med kælerdynastiets arbejder. Og på den måde laver en fortælling om tid, der går, og hvad sker der, når tiden går? Kommer vi videre, eller er det virkelig et hamsterhjul, vi går rundt i? Eller hvad er det for en størrelse, når vi taler tid inden for kunsten? Og hvad kan jeg sige, den samme tilgang har jeg så slæbt med her til Bornholms Kunstmuseum, men hvor det mere er en leg med samtlige værker i museet. Så det er både billedkunst og kunsthåndværk, der bliver intervieweret her. Hvor mange har du med her? Det præcise antal, det ved jeg faktisk ikke, men omkring 25, vil jeg tro. Ja, fordi det er jo også sådan lidt af en skattejagt, faktisk. Det er jo det ikke alle, der springer lige øjnene. Man skal sådan lige kigge efter, altså, hvornår det er. Noget vil man jo først opdage, hvis man er rigtig nysgerrig og kigger op, og måske kigger arkitektur, vil man opdage nogle pointer. Andre steder er de meget obvious, at der står de simpelthen i dialog med et værk lige foran. Ja, eller sådan, altså den der er svær at overse i hvert fald, ikke? Den fanger jo ind med det samme. Men det fine er jo også her, som du siger, at det her allerforreste rum, det er måske nogle gange et, som vi, der kommer, han ofte sådan lige løber igennem, ikke? Altså pludselig, hov, så er der sket noget andet, ikke? Så er der forhåbentlig en krog, der holder en fast. Ja. Du siger, at nu har du slæbt det med til Bornholms Museum, hvordan er den her intervention, udstilling kommet i gang? Altså, hvorfor kommer du pludselig med dine ting her? Jamen, den opstår jo nok, fordi at forfængeligheden jo ikke rigtig kan sige sig fri og være en stor del af min eksistens. Så i og med, at jeg er kommet til øen her og har fået mit sygesikringsbevis og faktisk er blevet bornholmer nu, så tænkte jeg, at hvis jeg ligesom skal lande her, så må jeg jo ligesom lave en udstilling, som står mål med de ambitioner, jeg også arriverer med. Så det, jeg gør, det er, at jeg kontakter direktøren for museet, forelægger ham en lille idé på, hvad jeg kunne tænke mig at gøre, og egentlig får frie hænder. Ja. Altså, med andre ord, du er simpelthen flyttet til Bornholm. Det er et faktum. Med det hele? Ja. Ja. Det var da utroligt. Er du ikke sådan lidt ærke københavner, eller kom du fra København? Altså, nu er der jo nogen, der har hvisket mig i øret, at jeg skal jo ikke sige, at jeg er fra København. Jeg skal jo spille på, at jeg oprindeligt egentlig er fra Vestlolland. Jo,
Men sandheden er, de sidste 30 år har jeg boet og virket i København. Ja. Så ærkekøbenhavner, jo. Ja. Men selv en ærkekøbenhavner kan jo få lyst og trang til en horisont. Det er der mange, der gør i øjeblikket heldigvis. Ja. Men hvad får dig og din hustru til det kan jo ikke være tilpløkker, fordi det er lidt svært at slå telt op midt i på Stenbroen, men hvad får jeg til at flytte fra København til Bornholm? Jamen, det er jo mange omstændigheder, men det er først og fremmest, at i øjeblikket er Bornholm altså stedet at være, hvis man er kunsthåndværker. Kva stemplet fra Worldcraft Council, at det er en Worldcraft Region af en ting. Der er Kunstakademiets afdeling for keramik og glas, ligger i Nexø. Der ligger også den danske keramikfabrik, hvor man faktisk kan få timer, hvis man er sådan en som mig, der egentlig mestrer keramikken. Der er mange værksteder her. Der er museum, Grønbæk Skov, der er alle mulige ting, som egentlig gør, at det her, det er altså, som jeg sagde forleden, at tyngdepunktet for den keramiske kunst, den ligger altså på Bornholm i de her år. Og det skal vi jo så høre fra, hvad vores lokale avis Bornholm Tidende har kaldt for keramikkens rockstar. Det stod der i overskriften. Fordi du er jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, at du er jo et kendt navn, ikke bare i Danmark, men også i udlandet inden for keramik. Jeg er måske ikke den mest tilpassede keramiker i forhold til, hvad konsensus er, hvad der er rigtigt og forkert inden for området. Men så lad os se, hvordan du rocker. Et af de mere sådan tricky steder, du har sat en intervention, det er faktisk ved museets grundlægger, Lars Hansen. Jamen, den gode Lars Hansen er den første, man møder, når man træder ind på museet. Og der kan mange jo sige, jamen hvad pokker skal vi stille op i dag med en selvhøjtidlig herre fra midten af 1800-årene, som på mange måder ligner George Harrison i 67. Hvad pokker skal vi med en fyr, der altså har marcipan-numsekinder, og jeg skal komme efter dig. Men det, jeg synes, der er interessant i sådan en som herr Hansen, det er, at når man ser på hans virke og på hans billeder, så er han jo teknisk helt uovertruffen. Men hvis man kigger årstal, så kan man jo se, at hans selvportræt her, det er fra 1862. Og 1862, der er vi i virkeligheden måske en eller to postgange for sent i forhold til den klassicisme, som han repræsenterer. Jeg kan jo tydeligt se en længsel i hans værk, der rækker tilbage mod Jens Juel og Eckersberg, og hvad skal vi sige, grundlæggerne af den danske guldalder, ikke? Og der ligger han altså som en af de sidste pip, og på den måde er i virkeligheden lidt gammeldags i sit samtid. Mm. Og den tristesse, som der ligesom er omkring det arbejde, den synes jeg altså, jeg genfinder i mit eget her, som jo på mange måder bare er en skål. Ja. Den interessante parallel, der er mellem skålen og portrættet af herr Hansen, det er et studie i sort-hvid. Det er en meget, meget tydelig parallel. Der er det, jeg taler om, en form for tristesse. Den gode herr Hansen, der er et eller andet, han kigger lidt tilbage mod en guldalder. Det gør jeg også i den her, fordi det er jo ikke bare en skål. Mm. Det er en skål på fod, og på mange måder mimerer den både græsk og romersk formgivning, som ligger 1000 år tilbage. Det er det, der er tristessen i det. Man ved jo i dag, fra Breve og den slags, at den gode herr Hansen, han led lidt af forfølelsesvanvid. Og han havde altså et par psykiske brister. Det havde jeg illustreret her ved, at der er huller i skolen, og på den måde er der huller i personligheden. Så jeg postulerer jo, at man faktisk godt kan lave en parallel. Selvom det ene er hvad skal man sige, et medie i fladen, og det her det er et rumligt, så er der alligevel altså en samtale over tid. Kunne vi lige, inden vi går på jagt efter nogle flere spændende interventioner, kunne vi lige snakke om materialevalg? Jeg kan ikke lade være med at stikke fingeren ind i det. Jamen, men altså, hvad er det for en type ler, du bruger? Jamen sådan helt banalt konkret, så bruger jeg et konstrueret ler, som bliver brændt ved de lave temperaturer, som udmærker sig ved, at det er altså noget, hvor du kan sætte tingene sammen af flere emner. Ja. Fordi den er i virkeligheden lavet ud af 2, 3, 4, 5 stykker, der er garneret sammen, og på den måde. Og når man har drejet tingene og sætter dem sammen, så har de en tendens til at vride sig, så du skal altså bruge et ret stabilt ler. Ja. Og så er det en sort og en hvid glasur, der simpelthen bare er sjasket sammen. Men du har, i hvert fald de værker, du er med her, de er jo kendetegnet til at være meget skinnende, altså så meget, meget flotte, sådan helt emaljeglasur nærmest, ikke? Jamen, der kan man måske sige, hvis man skal bruge paralleller kunsthistorisk, at der læner jeg mig mere op af, hvad skal vi sige, popkunstens indsmigeren i lækre overflader og blanke finisher og sådan noget, mere end ekspressionismens vende din sjæl ud af. Og der spiller jeg mere på det skønne. Ja. Men tro mig, der lurer også farer under det kønne. Ja.
Og du er glad for guld og sølv også. Det må vi også møde på nogle af de andre, vi skal se. Ja, man kan sige, at det vil være den lette at bare sige, at jeg er glad for det, men jeg synes, at det formår at bibringe nogle ekstra pointer, som er vigtige for i mit værk. Ikke? Og igen er det jo, at trækker jeg jo på en klassisk tilgang, fordi guldkanten, den kender vi jo fra mormors kaffekopper derhjemme og sådan noget. Jeg bruger det måske lidt mere, end de fleste er vant til, men i virkeligheden spiller jeg på noget, som er nogle klassiske vedtagende, hvad hedder sådan noget, traditioner. Ja. Ja, også her på Bornholm er der jo også nogle klassikere, Heiberg-lampen med guldkanten, ikke? I blank glasur. Så vi har jo også den der del af keramikhistorien her på Bornholm. Ja. Men skal vi gå på jagt? Lad os prøve. Jamen, allerede i det første af de klassiske rum her, der finder vi, den springer i øjnene, den behøver vi ikke at lede efter. Der har vi igen klassisk form. Jamen, jeg har jo, som tidligere sagt, en flirt kørende med det klassiserende. Og det er jo på mange måder, hvad skal vi sige, en underlig ting at have mere at gøre, når man er samtidskunstner. Men det skyldes en og alene den grund, at jeg for helvede er nysgerrig på, hvad tidligere tider har kunne kaste af sig i forhold til, hvad vi kan i dag, og hvorfor. Her har jeg så taget en af mine klassiserende vaser, stillet i dialog med en rigtig slibrig, klassisk blomsteropstilling. Ja. Og den kan man jo sige, jamen der er da ikke noget mere afvæbnende end buket blomster. Så skal man bare kigge på, hvornår det er lavet, og så vidt jeg kan se, er det 1835. Ja. Og det er altså næsten 200 år siden. Ja. Og på det tidspunkt, der har man altså to, hvad skal vi sige, retninger inden for botanikken. Ikke? Der er botanik, og så er der botanik for kvinder. Og det er altså der, hvor man i virkeligheden holder lidt hånden over, hvad det er, der er på ferie i sådan et billede her. Ja. Fordi det er altså ikke kun blomster. Nej. Det er også blomster og bierne. Ja. Og hele forplantningen og alt det, der ellers foregår under dynen. Det bliver bare ikke sagt højt, det bliver sagt med blomster. Det har jeg så lavet en lille parallel til her. Man kan sige, at der er ikke nogen blomster i, men der er nogle små javertusser, som måske minder om noget legetøj, som man kan bruge, også når man ligger vandret. Så behøver vi ikke komme ind på det. Men på den måde er det egentlig en fortælling om tilbage til Claus Ditlev Fritsch, der har lavet. Som er så sød at smide lige i hovedet på os. Men lad os, vi skal jo nå at se nogle af de flere spændende opstillinger. Det går så. Der er ikke nogen herinde. Altså lige umiddelbart, så er der jo ikke nogen på gulvet, men jo, der er en. Den plejer der ikke at hænge herinde i hvert fald. Det gør den ikke, og det er, hvad skal vi sige, det er et af mine mere klassiske dekonstruerede vægobjekter. Og der siger man, hvorfor hænger den der, og hvordan skal det forstås? Men der er jeg simpelthen nødt til at pege på herr Hansens billede af Ønslæger, hvor han sidder drømmende og kigger lidt væk fra alting. I virkeligheden kigger han op på mit objekt, der så igen peger ned på et billede af Susanne i badet, som er selv samme herr Hansen, der har malet det. Så det er altså, det er noget med linjerne i rummet. Så alle kigger op, og så tænker de, hvad er en dekonstruktion? Det må du lige fortælle os. Jamen en dekonstruktion, det er jo i virkeligheden et bebrillet ord for det, man nærmest kan kalde et sammenbrud. Det er altså for mit vedkommende er det et objekt, der er sammensat af alle mulige forskellige ting, og som bliver et objekt i sig selv, men det er altså et objekt, der er skabt på ideen om, at vi på en eller anden måde virker på et sammenbrud civilisationsmæssigt. Så det vi har, det er nogle brikker, som egentlig er sammensat af forskellige ting, som jeg prøver at visualisere i mit objekt. Og der er den type, altså det her fra 2005, kan jeg se. Altså du har lavet mange værker, altså, hvor man faktisk godt kan genkende for eksempel en halv kop, eller noget af en tallerken, eller en skål, eller sådan noget. Ikke? Hvor nogle af de andre, vi ser her i dag, de er lavet til det, de er, men det er kun en konstruktion, og er der genkendelige sådan hverdagselementer i, er det ikke rigtigt? Jo, et ekko af brug. Ja. Men spændende. Der har vi en klassisk vase, og så, altså jeg kunne jo godt måske have overset, at det var nogle af dine interventioner, der står her, fordi umiddelbart ser de jo også meget klassisk ud, ikke? Jamen her der fristes jeg simpelthen til for det første at sige, at vi befinder os i Holger Drachmann-salen. Og de fleste forbinder jo Drachmann med en,
Men Midsommervisen, for at sige det som det er. Altså vores store nationalskjald, som har skrevet den sang, vi alle sammen synger, når det er sol. Godt så. Selv samme Drachmann, han var faktisk en habil maler. Og når han jo en gang imellem var på røven, som han jo er som aktiv kunstner, så gik han på hjort. Og nede på hjort, der sad han og malede små prospekter fra det bornholmske. Og den nærværende vase, den er fra Bornholms Kunstmuseums egen samling, og der, den ved vi, at Drachmann selv har malet. Han lavede også designs til malestuen, som så malede hans prospekter op. Men det sjove er, at selv, altså for 100-150 år siden, var det den samme historie, som det er i dag. Som udøvende kunstner, der er du altså indimellem på røven, som jeg siger. I dag, der kan jeg være så heldig, at jeg kan få timer på den danske keramikfabrik i Nexø. For 100-150 år siden, der fik Drachmann timer på hjort, som jeg sidder og maler op. Så der er sgu egentlig ikke sket så meget. Det kan vi sige, det er historien rundt om. Hvis vi zoomer ind på det, så er jeg nødt til at sige, at fra omkring 1820 og så op igennem 1800-tallet, der var prospektvasen, prospektporcelænet, var en af de største, hvad skal vi sige, modeluner, som borgerskabet de kastede sig over. Det kan være svært for et samtidspublikum måske at kigge på, fordi på et tidspunkt så bliver emner med prospekter på til kitsch. Jeg kan ikke sige, hvornår det sker, men lige pludselig, så kan du finde små kaffekopper ved Dybbel Mølle, eller du, altså ved Skagen Rev, eller alt muligt. Men sådan en vase, som du ser her, den har man altså meldt grav alvorligt på tidspunktet. Men på et eller andet, altså omkring år 1894 stykker, der sker der altså et eller andet vrid i det, og så bliver det sådan noget turistsouvenir. Men jeg synes, det er sjovt, at det på et tidspunkt har været grav alvorlige små kunsthåndværker, som borgerskabet har taget alvorligt. Det er jo så gør. De græske vaser, altså, men de tjente jo, altså Jors fabrikker tjente jo rigtig godt på de der græskformede ting, men så med bornholmske motiver på. Jamen, ikke? Og de er nogle af de bedste til at lave de græske. Fordi sandheden er, at det er altså ikke for pattebørn at dreje de der fødder og en hals og hanke og få alt det der til at gå op og komponere sådan en vase. Og jeg skal da hilse at sige til de unge, der virker i dag inden for keramikken, det er sgu godt, det ikke er det, der er moderne nu, fordi så vil vi fandme komme på arbejde. Nå, for at vende tilbage til mit eget greb, så har jeg taget en klassificerende kop og underkop, udført den selv med lidt overdrevet encenter i. Den kvikke læser kan se, at hanken er måske lidt for stor, underkoppen er lidt for dyb, og på den måde er der nogle små konflikter indbygget i den. Men mest af alt er det motivet, fordi hvis man zoomer ind på motivet, så kan man se, at det er, hvad hedder det, Vor Frue Kirke i København. Men Vor Frue Kirke i København er jo i de her år pakket ind i hegn og i metrobyggeri, og jeg skal komme efter dig. Så når man kommer for at se nogle af de der klassiske bygninger, så vil man altså se dem plastret ind i alt muligt andet, end det man egentlig forventer at se. Så det jeg gør, det er, at jeg tager et klassisk sprog, tilfører det en eller anden lille konflikt, og på den måde fører det ind i vores samtid som et samtidsarbejde. Er det Marmorkirken, der også er dækket af med plankeværk rundt om? Med plankeværk og kraner, og jeg skal komme efter dig. Så på den måde er det sådan i det små, men det er sådan ligesom en lille sten i skoen. Der er et eller andet galt her, ikke? Ja. Så man skal se efter. Det er ikke, det er ikke lige in your face, som så meget. Eller som med så meget andet. Ja. Så må vi også sige til vores seere, at det er netop typisk et tegn på, at man skal give sig tid til at nå at opfange nogle af de ting. Ikke? Lad os prøve at gå videre. Den grinede jeg godt nok af, da jeg var heroppe og kigge. Hvordan har du da lige fundet på, at Leonora i sengen, det kunne være den ting her? Jamen, det er jo heller ikke sådan lige til. Og igen, det er det, fordi hvis man kigger på Sarkmans fremstillinger af Leonora Christine, så står hun altid siddende et eller andet. Der er et eller andet, men hun vil tage sig op. Ja. Jeg ved ikke, om jeg tør driste mig til at sige, at det er Sartmans moderbinding, der ligesom melder sig her. Det tror jeg roligt, du kunne sige. Fordi de fleste ved jo godt i dag, at Sartman både var homo og havde en voldsom moderbinding. Og det er også hende, der er model for Leonora og Christine hver gang, ikke? Jo. Og så kan man sige, det er den helt konkrete. Det er at række ud. Det kan man se i billederne. Ja. Men de fleste ved jo også i dag, at Leonora og Christine, hun var jo faktisk en dansk prinsesse, datter af Christian den 4. Så derfor alt guldet. Den samme Leonora, hun forsøgte jo med sin mand, Corfitz Utfeldt, at få formøblet Danmark og få solgt til svensken.
Så derfor er hun også undskrevet i, hun indskrevet i sådan en lidt ondskabsfuld kontekst, og derfor er hun horn i panden. Man kan sige, alt i alt er det jo bare også altså et rent formelt spil mellem gammel kunst og ny kunst. Altså, du skulle have, hvis du havde været her dengang, vi skulle diskutere, hvad færgen skulle hedde. Ikke? Altså, mange Bornholmer var meget sure over, at den skulle hedde Leonora Christina, fordi hun var en forræder. Men nu er, nu er det jo slut med Leonora Christina, så nu er vi kede af, at vi skal miste Leonora Christina. Jamen, sådan færgen. Går det jo nogle gange. Så, men altså... Altså, men det er hun. Ja, en lidt slank udgave måske. Og nede på sådan materialeplan, når du arbejder med sådan en, altså du drejer dem i flere forskellige stadier. Ja, man kan nærmest dissekere den ud, ja, og så kan man se, hvor mange dele den i virkeligheden er drejet i. Ja. Og det bliver så sat sammen og banket på plads, man kan sige. Og de er også brændt med i. Altså, det hele er brændt sammen. Det er brændt. Nogle tror måske, at det er lignet på, men man kan jo se, at det følger sig. Så det er faktisk en temmelig kompleks ting at lave igennem. Men jeg forestiller mig så nogle gange, når du åbner ovendøren, det må også være svært at holde de rigtige spændinger. Altså, sker der ikke nogen ulykker engang imellem med den type? Jo, det gør der jo, men det er jo ligesom... Det er jo det, der kendetegner den keramiske kunst, kan man sige. Vi er jo nogle selvpiner, der ligesom har valgt keramikken som udtryk. Og det er sgu ikke, fordi det er den nemme måde at gå til på. Det er tværtimod, fordi det er den svære. Fordi der er rigtig mange ting, du skal mestre. Du skal både mestre altså form i rum og farve. Og så skal du også teknisk vide, hvad man kan gøre i leret for at kunne gøre det modsatte, hvis det er det, du har lyst til. Så det er i virkeligheden, altså, det er måske et af de sværeste instrumenter, du har lært at spille på. Ja. Ja, det gør det. Men flot er den i hvert fald. Så hvis vi kommer ud på trappen her, så heroppefra kan man jo så også se, at du har fået nogle af nicherne her til dine ting. Jamen man kan sige, i modsætning til Thorvaldsen, som værer sig mod nicher, så siger jeg ja tak til nicherne. Ja, de står også fantastisk og de der. Ja. Og da jeg talte med pedellen, og vi gik og satte dem op, der sagde han, at i hvert fald den tid, han har været her, der har de ikke været brugt. Nej. Og jeg synes, at det er mere end oplagt at aktivere dem og lave nogle små pointer i rummeligt også. En høj stige har brugt der. Ja, det kan du tro. Skal vi gå ned og kigge i det moderne rum her? Ja, lad os gøre det. Her er du så snedet dig ind i et lille rum, hvor en af nyerhvervelserne, en Jens Nielsen skulptur, er opstillet. Og der har du faktisk mange, du har hele fire ting med her, og vi er lidt væk fra de der pangfarver. Jamen, hvad kan vi sige, det bunder jo i, at Pottemaren, som den jo hedder, Charles Nielsens skulptur, den er i den klassiske okseblod. Så har jeg valgt nogle ting, som jeg har lavet i okseblod, eller den, der hedder Bleu Royal, som er nogle mere dæmpede, men meget, meget klassiske glasurer. Ja. Men jeg er nødt til meget kort at lige sige, at den her skulptur, den laver Jens Nielsen for den kongelige porcelæn i 1925, og den er med på udstillingen i Paris, som er verdensudstillingen. Og det er det år, hvor alle er enige om, at den retning, der hedder Art Deco, den bliver undfanget. Så på den måde er det måske en af de allervigtigste skulpturer inden for den keramiske kunst i hvert fald. Det, der er sjovt, det er, det hedder Pottemaren. Han står med en krukke. Det, jeg så har lavet, det er Pottemarens udsalg. Ja. Så enkelt er det her faktisk. Det er blevet meget spændende rum i hvert fald. Godt så. Og du har også blandet dig lidt i sølvsmedernes arbejde her. Altså man kan jo sige, at museet her det udmærker sig ved, at det både altså har et billede med billedkunst, men så har den også den anvendte kunst, og den har både keramik og i det her tilfælde også sølvarbejder. Og hvad kan man gøre, hvis man har en ting, hvor der er sølv på, så kan man da stille den sammen med. Så de har lavet et lille billede af en lille sølvspiser, der simpelthen er på rov i sølvmontren. Ja. Men det er sjovt, for de smitter også af på din figur, fordi at din bliver jo, altså, hvor nogle af de andre de sådan sparker ud, ikke? Så bliver den jo pludselig sådan rund og skøn og klassisk at stå inde blandt det der sølv. Jamen forhåbentlig kan man jo se, selvom jeg måske i nogens øjne er en flab, at jeg går jo tæt på formgivningen, at der er ingen slinger i valsen, når vi laver en dobbeltgårdform, og de ben, den står på, er fuldstændig defineret, så der er ikke noget at komme efter, kan vi sige, rent teknisk. Nej. Og så er det bare et sjovt selskab, den har fået. Meget fint. Her er vi så et af de klassiske værker fra Rude, men ude i en anden tidsalder. Og der har du så også valgt en prikket ting.
Ja, der kan man jo sige, det gør jeg jo rent formelt, fordi ja. Rude jo præsenterer os for en kjole, der er prikket. Ja. Man kan sige, at han har to centrale figurer i sit billede. Det har jeg også. Han har en collage-fornemmelse, som jo ligesom ligger sig der og blander med det sprog her. Ikke? Det er det samme, jeg præsenterer. Så igen er det en historie om, at måske er der egentlig ikke sket så meget siden den tidlige modernisme, og så op til i dag, hvor jeg måske kan regnes for at være en slags postmodernist. Men i det spænd er der sket rigtig meget, ellers også er der ikke sket en skid. Det er sådan lidt op til beskueren. Og dit værk, ikke? Det er fra 2007. Ja. Og den der med at tage en decideret ting fra et af billederne, og så få det til at tænke på en af dine egne værker, den går igen over hos Edvard Weie. Ved Weie er den jo tydelig, fordi der er simpelthen hans appelsiner er trillet ned. Den keglestup, som definerer den urtepotte, han har malet her, den har jeg også her. En skål ligger der. Det er sådan set essensen af Weie-billedet, der er i det her lille objekt her. Så igen er det en dialog mellem tider. Og hvis vi skal lige nå os at have... Altså der har du en decideret intervention i noget af det helt klassiske. Altså det er jo altså grund-DNA'et i Bornholm, ikke? Det her er Lisbeth Munk-Petersens keramik. Det er jo de hellige søstre, kan man sige, ja. Ikke? Lisbeth og Gertrud. Det er simpelthen de store koryfæer, som jo stadigvæk altså råber op om, hvor fint man kan gøre det. Og man kan sige, at jeg er jo interesseret i mange af de samme ting, som Lisbeth er. Når hun laver en kande, så kan man jo heller ikke påstå, at det måske er verdens bedste kaffekande, hun har lavet. Hun er lige så interesseret i dekorationen, hvordan låget ligger, hvordan den bliver afsluttet med en hank. Man kan sige, at de samme formelle ting er jeg jo interesseret i, når jeg laver en opstabling, som også, hvor det er en kande, der er en undskyldning for at lave en opstabling. Man kan sige, at hanken er for tyk. Den kan man da ikke hælde særlig godt af. Og sådan. På den måde er det jo billeder. Det er billedet af den ideelle kande. Det er billedet af drømmen om en kande. Så på den måde, der synes jeg, der er paralleller, selvom vi taler om en snak på tværs af generationer. Ja, vi får i hvert fald en fornemmelse af tidsspændet her i den her montre. Ja. Så synes jeg, vi skal slutte af hernede. Så er vi inde, så vil vi være inde i nutiden, Michael. Jamen, så er det jo salen med samtidskunstnere, faktisk. Ja. Martin Bikum, der malede det her, da han var herovre jo. Så publikum kunne følge med. Nå, det er simpelthen lavet live? Det er lavet live herovre. Og man kan sige, det er jo dejligt at slutte af herinde, fordi der får jeg lige en pointe med, at jeg er faktisk en kunstner, som er levende i samtiden. Ja. Og på den måde selvfølgelig også har ting i samtidsrummet. Så derfor. Så det sidste, vi når at kigge på dine interventioner her, det hænger her. Og der kan man sige, rent formelt, der laver jeg jo et greb i hjørnet, hvor jeg spejler Hagens malerier. Ja. Samtidig kan man sige, koloristisk, der læner jeg mig lidt op af Bikum. Der hænger en mobil i loftet, og det er min navnebroder Ib Geertsen, der faktisk hænger der. Og det er sjovt, fordi han var jo en af de fremlige navne inden for den konkret abstrakte kunst. Det er lidt den samme retning, jeg flytter med i de her objekter her. Igen udsat for konflikt, men det er altså lige linjer og cirkler og den slags. Så. Er den lavet til at hænge i et hjørne, eller er det noget, du bliver inspireret til heroppe? Der må jeg jo nok krybe til korset og sige, at det er noget, jeg er inspireret til her. Jamen, det er jo meget spændende, ligesom Erik Hagens, at få en helt speciel fornemmelse, når det hænger på den måde der. Så. Altså, jeg synes, den bliver interessant, fordi den bliver lidt introvert på den måde. Den ser ud, som om den næsten er ved at kravle ind i sig selv og slå den ud på sig selv. Men tiden er løbet, ved du hvad? Det har været så spændende at høre dig selv. Tusind tak for det. Tusind tak fordi at du kom og førte os med ind i keramikkens interventionernes verden heroppe på Kunstmuseet. Jamen, jeg håber, at der er nogen, der kunne være interesseret i at prøve at tage turen. Det håber jeg. Og se, om de selv kan lukke noget ud af tingene. Så tak. Mm. Og vi siger tak for i dag. Den her udstilling, den var til starten af september, så man skal skynde sig lidt. Men vi siger tak, fordi I fulgte med, og husk nu, at der kommer nye kunstnere, nye udstillinger i Kunst på Øen på Øens TV, og I kan gå ind på Facebook-siden Kunst på Øen, og så kan man selvfølgelig finde alle de gamle programmer på YouTube. Tak for nu.